Denne uge vil jeg vise dig en øvelse, som er primært for et stræk af brystmuskulaturen. Der sker nemlig det med brystmuskulaturen, særligt den lille af de to brystmuskler her, at den står i den forkorte stilling, når vi sidder foran computeren og arbejder. Det vil sige, at skulderen bliver holdt i den her stilling fremme, og den her det er en god øvelse til at strække den, men uden at man kommer i sådan en bagholdsangreb på musklen, så varmer vi musklen op eller bruger musklen samtidig, så det er dels en træning og dels en udstrækning af den her vigtige muskel at få strakt ud. Den måde, vi laver den på, er, at vi fikserer elastikken i det øverste fikseringspunkt. Hvis det er en remote-løsning, så hen over døren med dørstopperen. Vi tager fat. Man kan jo tage både en eller to, alt efter hvor meget modstand man vil have og stræk for brystmusklen. Tag midt på, eller måske en anelse tættere på fikseringspunktet. Stil dig så med ryggen til fikseringen. Tag et skridt frem med samme arm, som du har fat i elastikken nu her. Og så tager du og fører armen frem, så vi arbejder med brystmusklen. Og så holder vi kroppen fremme og lader elastikken passivt trække armen tilbage. Samtidig muligvis lige trykke kroppen lidt frem, så vi får en stræk her. Nu skal det ikke gøre ondt eller strække ud over skulderledet, men det skal strække ned i brystmusklen her. Vigtigt, hold skulderen tilbage, så vi får strækket ned i brystmusklen, og ikke hold skulderen frem sådan her. Sørg for, at den kommer med tilbage. Så øvelsen er altså, trække frem, vi aktiverer brystmusklen, og så strækker vi brystmusklen, eventuelt lige kører kroppen lidt frem her. Og igen, træk frem. Og så aktiverer vi strækket her ved at lade den passivt strække tilbage. Den her kan gentages så mange gange du nu føler, der skal til, før du ligesom får musklen til at give slip eller løsne op. Så god fornøjelse med den her.